Morten Mendel, bass and tuba. Og så synger han også. Og trommetalentet Andreas Svendsen sidder derovre. Og nu har de holdt pause, og de har været ude og gå en lang god street parade. Og vi håber bare, at de vil komme tilbage til næste år. Vi håber også, at I vil hygge jer. Tak for nu. God eftermiddag, folkens. Vi hedder Jack Street, og nu vil vi spille nogle dejlige sange for jer. Den første sang hedder When I Grow Too Old to Dream. Your love will be in my heart. Oh, oh, oh. So kiss me nice.